What up, my dudes? Little her. Eller skulle jeg sige Little Annette? Kom nu. Han er ret genert. Men vi er en ny kanal, og vi har tænkt os at lave spil. Ja, jeg er ikke blindet. Det er nogle lidt underlige navn, det ved vi godt, men det må I leve med. Hvad er det så, vi har tænkt os? Jeg de der små grønne ting, der flyver rundt. Vi kommer til at lave noget FIFA. FIFA 14 for helvede, mand. Både på PlayStation og Xbox. Godt. Og kom også. Elias. 1. Der kommer altså. Lad os starte om. Der kommer altså FIFA 15. Du skal ikke lave dine fails, Elias. Det er ikke mig. Jo. Jeg tror, det er en god idé, vi starter om. Ja, men vi må godt sige vores ægte navn. Ja. Han hedder Elias. Jeg hedder Yasin. Ja. Altså, Jeg kalder ham tit for Jay. jeg vil helst blive kaldt Little, ikke? Little battle. Og jeg kan bare godt lide at kalde ham Matt, fordi han er bare net. Men ja, og så videre. FIFA 15, Minecraft, livestreams, vlogs. Det her det er faktisk vores første vlog, første video, så der er ikke så meget af det. Gracias. Ellers. Nogle gange blander jeg dine navne sammen, okay? Nej. Det må jeg gerne. Nej. Jo. Det er uacceptabelt. Okay, Ed. That's Okay. unfair. Okay, Ed. You want to share something with us? No. Okay, jeg troede, du havde et stunt, du gerne ville vise os. Nope. Rundt i benene. Hey, forresten, vi har lavet en video til en af vores gamle kanaler, som hed White Tiger, men det bruger vi så ikke alligevel, fordi at, der er fejl i. Så vi siger noget med White Tiger i den video, men det skal I bare ignorere. Så vi sætter en anden video ind, hvor jeg laver et stunt, som går ret fæle. Glæder jeg til den. Nej, det gør vi ikke. Du viser det til os nu. Men så skal jeg derover. Jamen, så går vi derover. Men der er de der... Det er lige meget. Kom, du laver bare dit stunt. Rundt i benene. Det er lige meget. Okay, nu vil Ed vise sit pragtfulde stunt. Undskyld, jeg gør de der mærkelige ting med mine fingre. Jeg tror, det kommer til at gå værre den her gang. Det er ikke så godt, det her. Det er lige meget. Okay. Er du klar? Klar? Ja. Nu. Hvad fuck er det? Det er en kaninhorn. En pose. En pose? Jeg tror, det er en kanin eller en kat, der Det er nu, du skal gøre det. Kom så. Hvad? Lav dit pragtfulde stunt. Det er meget. Gør det bare. Okay. Vil du være så holde min golfbold? Ja, løb. Vis den til kameraet. Jeg fandt. Gør det nu bare. Okay, folk er ved at få trit. I'm okay. Ja. Okay, vi ses. Bye, dudes.